Utrolig. Ja. Det er rigtig hyggeligt og mange. Mere sidst så lå vi lige ved ham. Okay, ja, der er det. Vi bliver filmet. Tag mig. Men det er jo klart. Det var så meningen, at der skulle stå 11-12-13, ikke? Jo. Ja, basically. Jo. Men de der to, er det samme? Ja, men jeg tænker... Context matters. Ja. Det er også. Så det var bare... Ja, det kommer jo an på, hvad den optræder sammen med. Og hvis jeg kun er den eneste, der kan tyde halvdelen af alfabetet, ja, så kan konteksten være rimelig svær. Jamen jeg tænker, altså, den er jo ikke svær, 100%. Den er ikke svær. Nej, altså hvis du kan skrive, så du rammer 230 på en eller anden måde, så skriver jeg, tror jeg har 300. Skriver jeg rammer 300, så ved alle, hvor det skal hen til. Og så får man sådan en. Det eneste, vi skal nu, det er, at vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 biler. Ja, 6 biler. Det vil sige, at vi kan ikke komme 11 steder hen. Nej. Komme 12.00. Så vi skal vælge 6 steder ud, så der vi står ved 12. Ja, 6 steder. Men så er de to lister per bil. Faktisk, de skal det bliver det. Men så kommer de enten for de to lister, eller også kommer de tilbage. Men vi skal i hvert fald vælge startsted for. Ja. Michael og Britt kører selvfølgelig sammen. Yes. Sofie har dit eget crew og gør noget. Og bil at sige. Yes, mm. Og for os, og jeg tænker, I får den samme selvfølgelig til jer, der hvor du skal hænge mest. Mm. Cashen? Ja. Yes. Har bil at stige? Nej. Okay. Har bil og har fået stige? Yes. Og jeg har bil at stige. Jonathan? Mathias? Jonas. Cykel og stige. Det er ekstra cool. Yes. Og Dimitri? Jeg har en bil og en stige. Yes, godt. Vi hænger masse plaketter, og alternativet har kæmpestå opgave til at fortælle folk, dansk befolkning, om grøn omstilling. Det er meget vigtigt. Jeg tænker bare, at stille den sådan der. Stille den samme vej. Det var bare i går, der kunne jeg godt have det sådan, at jeg ville blive siddet, hvis vi helt frem så. Men jeg melder på dem med symbolet med de hele. Fordi vi er plaket, de koster naturen 1,2 til 1,5 kilo CO2. Så hvis vi kan genbruge dem, så det er de bedste måder, hvordan vi kan gøre det for naturen. Så jeg er kunstner, så på den måde sammen, eller plaket individuelt. Så der er ikke noget en samme.